Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi spille noget, der hedder Beat Saber. Og som I nok ved, er det her den fjollede flamingo. Og ja, i dag vil vi lave sådan en versus video. Det er mig versus min storebror i det her spil. Hvilket vil sige, at er det ikke party, man skal gå ind på? Jo, det må det være. Party, ja, det er min storebror. Vi tager først 100 beats. Der er den her. Der er Beat Saber. Razor. Jeg ved det. Og jeg kan ærligt tage fast lige den her. Så vi går ind på et hard. Og så prøver vi et forsøg. Let. Jeg prøver lige at finde en. Okay, vi prøver den. Det her spil, det handler egentlig bare om, at du har sådan en samurai svær. Åh, jeg har forkert rigtigt. Nej, vent, jeg har den rigtigt. Undskyld, folkens. Jeg kommer lidt dårligt. Det behøves vi ikke. Okay, det her spil, det egentlig handler om, det er, at man er sådan en samurai ninja-agtig Star Wars-type, der bare har to lyssværd her. Og så står man bare der, og så og så skal man så hoppe ned i den rigtige retning. I kan se det der pile. Jeg skal slå dem fra den vinkel, som pilene er i. Og med den rigtige farve. I kan se de forskellige farver. Og lysværerne, de skal ramme deres farve i den rigtige retning. Se, hvis jeg rammer herfra, så er det forkert. Det er ligesom det, vi går efter. Den, der får flest point, vinder. Det bestemmer du. Det bestemmer seerne. Næste runde. Det ved jeg godt. Vi har heller ikke nogen serie endnu. Undskyld. Ja. Nej, det skal vi. Hey, I kan skrive ned i chatten, hvis I gerne vil have, hvis vi gør det næste gang. Okay, jeg prøver lige at lave lidt bo. Nemlig, flamingoen slider. Husk det. Er det? Nej, ja, det gør jeg sikkert. Så meget. Bare lige så I ved det. Jeg er din flamingo i virkeligheden. Jeg er rent for dit menneske. Stor nu, hør ikke? Flamingo. Så kan jeg heller ikke være din bror, hvis du troede, jeg var en flamingo. Nej, din bror! Undskyld, det her, det er lidt familien, vi skal nok ind. Nemlig. Hvis I ikke gider se den her, så se Flamingos kongerige. Men faktisk lige her, der burde jeg heller ikke dø, for her klarer det sådan rimelig godt. Bare rull i min bord. Hvis der er 5.000, der skriver det, så giver Armin is. Flamingoen. Jeg hedder ikke Mille, og jeg hedder heller ikke Noah. Flamingo. Den. Det. Jeg finder lige på nogle initialer. Den. DFF. DFF. Så er det mesteren. Det her
her, det er min storebror. Han er meget bedre end mig. Og han vil sige... wait, what? Jeg får høje til kameraet, hjælp! Lad os lige se om controllerne, de der virker. Det ser ud til at virke fint. Okay, jeg slår lidt det. No fail fra. Okay. Skal vi tage den på... Er du seriøst? Hvad så med den her? Den her kan jeg godt lide. Kan jeg bruge den? Du tager hvad du vil, bare det er jeg kan prøve. Okay, så jeg... Den der. Hallo, kid. Det er så meget flamingo, det her. Flamingo på! Okay, vil I se? Vil I se, hvad en flamingo kan gøre? I det... Flamingo, vil du se, hvad flamingoen kan? Det er det, flamingo kan. Han kan tabe. Flamingoen kan kun tabe! Skal jeg prøve igen? Der er den der engelske YouTuber, der prøv bare igen. Ja, så bare kalder det DFF altså. Overvejhed pipfugl. Kan du så råde pipfugl? Åh, jeg mistede min kompen. Wow. Okay. Det går da ganske lidt svært der. Jeg tror ikke, jeg overlever den her. Den her del, den hører jeg. Jeg dør altid bare. Wow, ej! Look at it. Jo, jeg har en ven, som faktisk er, som er min... Jeg har en rival, men... Ja, vi er sådan cirka på samme niveau. Det er den del, jeg havde. Jamen, jeg dør altid her. 300.000 point! Ja, 280.000 point. Jeg vil ikke nå at skrive min high score ind. Nå, men det vi så gerne kan sige, det er, at ja, min storebror, han vandt stort. Så jeg vil gerne sige, at hvis I er rigtig søde, så vil I like. Bare prøv vi på en gang. Og subscribe til den her video, og ring med klokken, sådan så det siger det samme, som de gør i Kingdom New Lands, når en dag er gået. Det siger ikke det samme, men det er fedt, hvis I ringer med klokken. Det er sådan, ligesom når jeg hugger BeatSaberVlogs over. Ja, altså det er bare fedt. Tryk på den klokke, tryk på den subscribe-knap, eller abonner, eller hvad sådan det hedder. Altså hvis I er kinesere, så tryk på det, hvad den hedder på engelsk, kinesisk. Bare tryk på den. Det er fedt. Og så trykker på like, og husk at fortælle jeres venner om den her kanal. Okay. Og så vil jeg ellers sige, I må hygge jer, og farvel.